Det er blevet guitar-tid igen, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan spille endeløst med Rasmus Walter. Lyder sådan her. Du er, som du er, så upræcis og langt fra ikke en smule mere. Og alt det, du kommer fra, alt det, du løber mod, alt det, du løber mod, og det er så endeløst. Og det er så endeløst. Og det er så endeløst. Det var et ret stort hit for nogle år siden, og det er et rigtig fedt nummer at øve sin strumming, sit rytmespil på. Og så er der faktisk også et lille tema, som du kan kaste ud i, hvis du har lyst til det. Hvis du skal spille det sammen med Rasmus Walter, så skal du have capo på her i første bånd. Jeg gennemgår nummeret uden capo, men jeg laver lige en gennemspilning til sidst, hvor jeg spiller med capo i første bånd, så kan du øve dig til det. Lad os lige kigge på akkorderne. Der er kun to forskellige stykker, et vers og et omkvæd, og du skal bruge E-mol og G, C, D og så lidt A-mol til sidst. Og jeg synes, du skal spille E-mol som sådan en E-mol 7, sådan her. Og så G sådan her, med alle fire fingre på. Og så D bare normalt, som det er. Og så C synes jeg, du skal spille som sådan en fætter her, som egentlig hedder en C18-9. Som lige gør det sådan der, så du kan se det. Bum. Det er helt vildt fede udgaver, de her akkorder. Og det bliver meget nemmere at skifte mellem dem, når man lige har fået dem på plads. Yes. Og A-mol til sidst kan du også bare spille normalt, som det plejer at være. Så selvom jeg siger E-mol og C og sådan noget fra fremover nu her, så er det altså de her udgaver, jeg kommer til at spille. Verset i den her sang er fire takter, som bliver gentaget. Og det starter faktisk fuldstændig ligesom jeg spillede før, med E-mol, G, D og C. En halv takt på hver, altså to pulsslag på hver. Og så kommer næsten de samme to takter igen, men hvor man dropper C på den sidste, så D har takten for sig selv, kan man sige. Jeg spiller det lige langsomt igennem, så spiller jeg bare en på hver, så kan du også lige se akkorderne. Det lyder sådan her. 3, 4 og A, 2 og G, 3 og så D, 4 og A, og så C, 3, 4 og A-mol. Samme igen. 3, 4. Og så kommer bare en takt D her. 2, 3, 4. Så starter man forfra, og så gentager man det hele, ikke? Så det er verset. Omkvædet starter ud med præcis de samme fire akkorder. Nej, fire takter, undskyld. Som vi lige har spillet. Og så kommer der fire takter mere. Hvor man simpelthen bare spiller E-mol, G, D, C, E-mol, G, D, C. Altså man spiller det samme to gange. En halv takt på hver også der. Jeg spiller lige igennem langsomt, så du også kan se de akkorder. Kom her, omkvædet. 3, 4 og E-mol, 2 og G, 3 og så D, 4 og A og C, 3, 4 og A, 2, 3. Og så bliver den på D her, første halvdel af omkvædet, 2, 3, så kommer anden halvdel, 4, starter på E-mol, E-mol, 2, 3, 4, og D, 2, og C, 3, og så helt det samme igen, A, 2, 3, 4, og yes. Perfekt. Og de to ret ens dele, må man sige. Det er ligesom essensen af nummeret. Hvis du vil spille det her sammen med Rasmus Walter, så starter han med en intro, som er et halvt vers. Og så kommer der et vers og et omkvæd. Og efter det omkvæd, så kommer der lige en ekstra takt på C, som er sådan en lille mellemspil, kan man sige. Så kommer der et vers, og efter det vers er der også en lille ekstra takt på C, inden der kommer et omkvæd. Og efter det omkvæd, der kommer vores tema, som bare er over omkvædet akkorderne, og så kommer der til sidst et omkvæd, hvor han hen imod slutningen, han gentager omkvædet, og hen imod slutningen, der begynder han at skifte C-akkorden ud med en A-mol-akkord. Så sker der lidt derhen til sidst, og så slutter nummeret. Der er rig mulighed for at arbejde med sit rytmespil, sin strumming-teknik her med højre hånd i det her nummer. Du kan sagtens bare spille den med et slag på hver akkord, som jeg har gjort indtil videre faktisk.
Og du kan også spille den, hvor du spiller på alle pulsslagene, så bliver det 2 slag på hver akkord i de fleste takter. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig lige at vise dig en lidt mere kompliceret rytme, som er udgangspunktet for det, som Rasmus Valder han spiller, når han spiller det her nummer. Det er super fedt, og man kan bruge den på alle mulige andre sange også. Det vi skal starte med at gøre, det er, at vi skal arbejde med vores højre hånd, så læg lige en flad hånd over strengene, så de bliver dæmpet. Og så skal vi lige have fat i det, som man kalder underdelingerne. Og det betyder i virkeligheden bare, at man deler pulsslagene ind i nogle flere slag. Og de underdelinger, vi skal have gang i nu, dem kalder man for 16. dele, fordi at man deler pulsslagene ind i 4 hver, så bliver der altså 16 dele i en takt. Og det du skal gøre nu, det er simpelthen bare at spille alle de her underdelinger, og det gør vi bare med at spille ned op hele tiden, samtidig med at vi dæmper strengene. Så nu tæller jeg lige til 4, og så prøver vi lige at spille det sammen. 2, 3, 4, og ned, og ned, og 2, 3, 4. Man må gerne tyre lidt til. 1, 2, 3, 4, igen, og 1, 2, 3, og 4. Yes. Så det er ligesom grundrytmefornemmelsen, man skal have, når man skal spille den her strumming-rytme. Selvom vi ikke skal spille alle de her slag, vi skal springe en del af dem over, så vil jeg kraftigt råde dig til, at du ligesom hele tiden har den her rytmefornemmelse kørende i højre arm, og du nærmest spiller med samme kraft, uanset om du skal ramme strengene, eller om du bare skal forbi strengene. Det bliver meget, meget federe, det kommer til at lyde mere musikalsk, og det bliver nemmere for dig at få det til at svinge, og faktisk bliver det også nemmere at spille, når man lige kommer i gang. Så sørg lige for, at din arm hele tiden kører, pendulet kører, også selvom du ikke skal ramme strengene hele tiden. Og så husk også lige på, at det meste af bevægelsen skal altså komme herop fra albuen, samtidig med, at dit håndled er lidt løst. Så der må gerne være lidt fysik i det, ikke? Selve rytmen, den er lidt svær at beskrive, tror jeg. Så jeg spiller den bare for dig. Den lyder sådan her. 1, 2, 3, 4, den siger ned, ned, op, op, ned, ned. Det var en takt, og den gentager man ellers bare derudaf. Jeg tror ikke, du får så meget ud af, at jeg tæller den og forklarer sådan noget, så nu spiller jeg den bare nogle gange, og jeg starter rigtig langsomt, og så skruer jeg langsomt op for tempoet. Så må du se, om du kan hænge på. Okay, nu kommer jeg. 3 og 4 og ned, ned, op, op, ned, ned og ned. Ned, op, op, ned, ned, og ned, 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 ned, op, op, ned, ned. Når det kører, så skal vi jo bare have akkorderne på, og det er sådan, at man spiller de 2 første nedslag på den første akkord i hver takt, og så spiller man resten på den anden akkord i hver takt, i de takter, hvor der er 2 akkorder i hvert fald. Og der var der kun en, der spiller, så man selvfølgelig bare det hele på den ene akkord. Så nu starter vi lige. Jeg skal lige huske at sige, at det betyder så også, at man skal skifte til den anden akkord lidt hurtigere faktisk, end man ellers skulle, fordi det der opslag kommer faktisk lidt før midten af takten, lidt før vores 3-slag. Så det lyder sådan her, når man gør det. Tæller jeg, så gør vi det langsomt, og så skruer jeg op for tempoet ind ad vejen. 3, 4 og 9. Nedskift. 3, 4 og 9. Skift. Skift. Så 9. Nedskift. Op, op. Perfekt.
Det, der er det gode ved at have armen kørende hele tiden sådan her, det er også, at man automatisk kommer til at variere rytmen en lille smule, fordi så kan det være, at man lige rammer et ekstra slag. Og det gør overhovedet ikke noget, faktisk. Det er selvfølgelig fedt at øve sig på den her, så man har helt styr på grundrytmen. Men hvis man lige kommer til at spille, så gør... Så lyder det stadigvæk helt vildt fedt, og så bliver det bare små variationer, men det kan altså kun lade sig gøre, hvis du hele tiden har armen kørende sådan her. Ellers så bliver det noget rod at gå i stå hele tiden. Der er også et lille tema i den her sang på bare fire toner, som er ret fedt at spille på guitar. Det napper vi også lige hurtigt. Rasmus han spiller det egentlig hernede omkring 13. og 11. bånd. Men hvis du har en spansk guitar, så kan det være ret svært at komme forbi 12. bånd, fordi der simpelthen ikke er plads. Så jeg har lige lagt det her ned omkring 8. bånd. Så kan det være til gengæld være, at du er nødt til at bruge lillefingeren. Det må vi lige leve med. Men det starter på 8. bånd her, første streng, med ringfingeren. Og så til 6. bånd, første streng, med pegefingeren. Så skal vi ned på 9. bånd, anden streng, og her må du ligesom enten tage lillefingeren eller ringefingeren, hvad der sådan føles mest, eller mindst nederen, kan man sige. Og så skal man herned til 6. bånd på anden streng. Det er de fire toner, dem spiller man ligesom i rækkefølge. Derned, og så op igen. Og så slutter man af med to gange her på 8. bånd på første streng. Det kommer til at lyde sådan her i sammenhæng. 3, 4, og... Yes. Jeg synes, du skal spille skiftevis ned og op med plektræet. Selvom man kan selvfølgelig også godt spille det kun med nedslag eller kun med opslag. Men det andet er fedt at øve sig på. Bliver lidt mere flydende af det. Husk at have så små bevægelser, både med din plektorhånd og med din fretting hand her, din venstre hånd, som overhovedet muligt. Når man har spillet den her lille ting en gang, så kommer det hele en gang til. Men den eneste ændring er, den sidste tone er, i stedet for at spille to gange heroppe i 8. bånd, så spiller man en gang i 8. bånd og en gang i 6. bånd. Det kommer til at lyde sådan her. 3 og 4 og... Yes. Og de to stykker, dem spiller man skiftevis fire gange i alt. Og hvis det skal være fuldstændig ligesom på pladen, så er der en lille variation, efter man spiller det her andet stykke, hvor man ender hernede i 6. bånd. Efter man spiller det, altså når man kommer til det anden gang, så spiller han en lille variation, hvor han spiller to ekstra slag her på 6. bånd, og så en hurtig 9. bånd på anden streng, og ned til 6. bånd på anden streng. Det kan jeg også lige prøve at spille for dig, lige med den der lille variation. Det lyder sådan her. 3 og 4 og... Og så starter man forfra igen der, ikke? Alright, jeg spiller tingene igennem. Måske bare lige to gange nu her. Lad os lige prøve det. 3 og 4 og... og 4 og anden halvdel. Tre og første halvdel. Tre og... Og så kommer den, hvor der er en lille variation til sidst her. Så starter man forfra. Lad os prøve lidt hurtigere. 3 og 9 og 3 og 4 og første del. 3 og 4. 3 og 4. Yes, nu spillede jeg det hele alligevel. Så det var ligesom, det er hele temaet. Jeg spiller det lige nu, som hvis jeg havde en capo på, kan man sige. Du kan sagtens spille det her tema uden capo, fordi at, der er ikke nogen løse strenge. Men der, hvor jeg spiller det nu, det er der, hvor Rasmus Valder han også spiller det på originalindspillingen. Så hvis du nu skal spille det med en ven, og I begge to ikke har capo på, så skal du altså rykke det hele et bånd ned, så du starter her i 8. bånd.
Og hvis du nu har lyst til, hvis du har en western-gitar eller en el-gitar, og har lyst til at spille det deroppe, og han også gør det, det er ikke fordi, der er kæmpe store forskelle, men så skal du altså, princippet er fuldstændig det samme, så skal du bare bruge de toner, der er fra 13. bånd på anden streng, 11. bånd anden streng, 13. bånd tredje streng, og 10. bånd tredje streng. Så kan man spille det deroppe, ikke? Yes. Her kommer lige en gennemspilling, som du kan øve dig til sammen med mig, inden du skal spille med Rasmus Walter. Jeg har taget kaboen på, og jeg spiller bare lige intro og vers og omkvæd, og så hopper jeg over til temaet. Så har vi spillet det hele, kan man sige. Okay, den kommer her. 2, 3, 4, og... 2, 3, 4, og... 1, 2, 3, 4, og... 1, 2, 3, 4, 1, 2, kommer op, vers, 4, og... 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Anden halvdel af verset. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Så kommer omkvædet også på en måde. 3, 4, og du er som du er. 4, 1, 2, 3. Halvdel af omkvædet. Og det så er den løs. 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1. Og så kommer der en ekstra takt her. 1, 2, og så starter verset igen. Derude, ikke? Vi tager lige temaet i stedet for, den siger 1, 2, 3, 4 og... 4 og... 4 og... 3, 4, man kan også spille det heroppe. 3, 4, og... 3, 4, og... 4, og... Yes! Det var endeløst med Rasmus Walter. God fornøjelse med at øve dig. Vi ses.